Vi er taget ud i fotografstudier i København Nordvest for at følge Chilis store årlige Babespot-vinderskud. Og jeg vil lige guide jer lidt rundt på sættet, så I kan se, hvordan man laver sådan en fotografioptagelse her. Men vi kan starte med at gå over herover, for der sidder vores mandlige Babespot-vinder, som hedder Steffen, og får lagt sminke af Malene. Og Steffen, hvor er det, du kommer fra? Jeg kommer fra Varde. Du er fra Varde? Ja. Og hvad tænkte du, da vi ringede og sagde, du havde vundet her? Jamen, jeg tænkte, hvem er der har meldt mig, eller hvem er der... Hvordan kan jeg få fat på mig? Ja, kom det bag på dig? Ja, det gjorde det meget. Men du vil gerne være med alligevel? Rigtig gerne. Hvordan tror du, dine venner tilbage i Varde ser, eller tager det, når de ser? Jamen, jeg tror, de bliver overrasket i hvert fald. De bliver overrasket? Ja. Men de vil være glade for det? Ja, rigtig glad. Her ved siden af Steffen, der står Malene jo, og er ved at lægge Steffens flotte makeup. Og Malene, hvad har du sådan tænkt dig til det her? Jamen, sommer rock and roll er stilen, vi lægger i dag. Hvordan gør man det? Jamen altså på Steffen, så bliver det bare lidt puder, og så noget wet-agtigt noget i håret. Ja. Ikke så meget. Nej, ikke særlig meget makeup. Det bliver i hvert fald spændende at se, så I kan bare lige blive hængende her, så kommer der mere. Jeg vil gerne have. Okay, så udtrykket skal være med lidt smil. Altså, du skal tænke på, at du er blevet kåret som den bedste vægt, ikke? Så du er altså rimelig lækker. Og pigerne synes, du er ret lækker. Så du skal ikke sådan smile alt for meget, men du skal stadigvæk sådan se sød og imødekommende ud. Så det er sådan det, der er lidt besværligt. Vi har bevæget os over til Sigrid, som nu sidder her og er ved at blive gjort klar til det helt store forsideskud. Og Sigrid, du kommer fra Køge Gymnasium. Ja. Og hvordan reagerede du da du blev ringet op og fik det hele at vide? Først så troede jeg, det var en joke. Jeg begyndte sådan at tjekke lidt op på, hvem det var, der havde ringet til mig og sådan noget. Okay. Og det gjorde min kæreste også, fordi at, hans første reaktion, det var bare sådan, er du nu sikker på, at det ikke er nogen, der laver telefonfis og sådan noget? Men da det gik op for dig, at det skulle være rigtigt nok, hvad tænkte du så? Jamen, jeg tænkte bare, at det var rigtig fedt. Jeg blev bare glad, tror jeg. Det var sådan... Det havde jeg overhovedet ikke regnet med, fordi det er jo ikke lige nogen konkurrence, man sådan tilmelder sig. Nej. Glæder du dig til bladet kommer ud, og du er på forsiden af 80.000 blade rundt omkring landet? Ja. Det ved jeg ikke. Det bliver da meget sjovt at se. Ja, klart. Malene, hvad er du ved at lave ved Sigrid her? Vi laver klassisk babe look. Ja. Og stadigvæk beach, swimming pool, rock and roll-agtigt. Ja. Så det er sådan lidt... Klasker noget sort på øjnene. Laver lidt solbrændt hud med noget solpuder her. Ja. Jeg laver en øjenmakeup, der er sådan grålig. Her må vi godt smile lidt og være glade. Ej, det virker heller ikke. Vent lige over lige. Prøv at tage din hånd op. Ja, sådan der. Yes. Og lad mig se de kommenterer.